Børns Vilkår er en privat humanitær organisation, som arbejder for alle børn og unge i Danmark, men med en særlig indsats over for de børn og unge, der har det svært. Målet er at sørge for, at alle børn og unge kan få den hjælp, de har brug for, og sikre deres ret til et godt liv. Hjertet i vores arbejde er børnetelefonen, hvor vi hvert år rådgiver mere end 25.000 børn og unge. De ringer til os om problemstillinger som mobning, drillerier, venskaber, men også om vold i familien og seksuelt misbrug. Du kan støtte Børns Vilkårs arbejde for udsatte børn i Danmark, når du handler på YouMe Shopping. Du skal bare huske at vælge Børns Vilkår som den organisation, du gerne vil støtte. Din støtte går direkte og ubeskåret til vores arbejde på børnetelefonen. Og husk, jo flere midler vi har, jo flere børn og unge kan vi hjælpe. På forhånd tak for din støtte.